Running. Maar Anna-Maria. Kirai i målet. Ja, så får vi lige sådan en afslutning. Lige ved siden af den her hal, der ligger Tinghallen i Viborg. Det er normalt der, man spiller bowling. Mona Tjeba, der er kommet på banen. Afslutter i allerførste angreb. Via scoring. Ja, hun gør det altså. Det er egentlig det, vi har snakket om. Lad være med at lave, gøre angrebene for lange. Hold lidt afstand. Kom ind og få sat loven i kvalificeret. Lysa Heindalen. Sikker på et 3 meter kast, der går tid af den 2 minutters udvisning, som Viborg har. Så egentlig, udover hun får nogle klaps, så er det jo en perfekt situation. Det er her scoring af Mona Tjeba. Der er altså ikke så voldsomt mange kvindelige håndboldspillere, som bare lige flæsker den afsted på det. December. Godt indspil fra Tjeba til Sabine Pedersen. Og det er faktisk ikke mange scoringer, Viborg har fået i dag fra strafposition. Bare anden gang, Sabine Pedersen, hun får åbnet op. Det er fint spillet og fint grebet, men det er så stadig enormt risky, det de laver der. Hun skal gribe med en hånd her for at hive den ind, ellers er det en tabt bold igen. Og igen havner de i de der situationer, jeg godt. Gyldén. Det er en angrebsfejl, og så er kontramaskinen altså sat i gang. Og Mona Tjeba, som stiller roligt, lopper den over en sagsløs Veronica Mackay. Igen Mona Tjeba, og det er en meget, meget svær afslutning, hvor hun sådan nærmest rykker sidelæns i luften og får alligevel god fart og placering specielt i bolden. Hopper ud af banen her, og så trækker den så over i det lange hjørne. Der er ikke så meget fart i den, men det behøver sig altså. Halvleg. Det er ikke mange mål, vi har fået i Viborg. Men her kom der en af dem. God start for Mona Tjeba. Ja, for ramt timingen med Gyldén fint på krydset her. Så holder hun altså den afstand, som jeg nævnte før. Lad være med at komme ind til forsvaret og få taklingen.